I de senere år har vi fået et stadig større kendskab til ulandene. De lande, der teknisk set er underudviklede. Men folkene i ulandene ved også en hel del om os. De ved, at hos os er det ikke kun rige mennesker, der hver dag får nok at spise. De ved, at arbejdet hos os er langt lettere, og alligevel giver langt større udbytte end hos dem. De ved, at børnene hos os er sunde og raske, at de har adgang til undervisning og mulighed for uddannelse. Vi ved, at spædbørnsdødeligheden hos dem er 7 gange så stor som hos os. Vi ved, at sygdomme hærger millioner af mennesker, og at gennemsnitslevealderen i mange lande kun er 35 år. Vi ved, at over halvdelen af jordens befolkning ikke kan læse og skrive. Men sådan behøver det ikke at være. Det er gået op for ulandenes befolkninger. Deres ønske om en bedre tilværelse er blevet til et krav. Og vi må hjælpe dem. Vi må hjælpe dem, så de kan lære at dyrke jorden rigtigt, så de kan få mad nok. Vi må hjælpe dem mod de kroniske sygdomme, som svækker deres arbejdskraft og fremkalder en alt for tidlig død. Vi må hjælpe dem til undervisning og uddannelse, så de ikke hæmmes af uvidenhed. Det er hjælp til selvhjælp, vi skal yde. Og det er ikke godgørenhed. Det er en nødvendighed. Vi er nu 3 milliarder mennesker på jorden, og heraf lever de 2 milliarder i ulandene. Om 40 år vil vi være 6 milliarder, og skal vi vinde kampen mod verdensnøden, må alle kræfter sættes ind nu. Knugende fattigdom og velstand kan ikke længere leve side om side, hvis der skal være fred i verden. I Kongo har vi et eksempel på, hvordan det kan gå, når et folk ikke i tide er hjulpet på vej. Mange andre ulande skal i disse år bygges op fra grunden, og vi må stå dem bi, både for deres skyld og for vor egen. Verden er blevet en enhed. Ulandenes problemer er også vores problemer.
Derfor må vi hjælpe dem. Derfor opfordrer vi enhver til at støtte ulandshjælpen.